Jeg hedder Maj-Britt Kattrup, og jeg stiller op for Liberal Alliance. Og det gør jeg, fordi jeg værdsætter vores velfærdssamfund. Men jeg ved også, at hvis vi fremover skal have råd til velfærd, så er vi nødt til at have velstand. Men i Danmark der er vi så overreguleret, og vi betaler så meget i skat, at det dræber det initiativ og den vækst, som skal skabe velstanden. Liberal Alliance er det eneste parti, der ærligt tør fortælle, at vi er nødt til at sætte skatterne ned, og vi er nødt til at begrænse vores bureaukrati, så vi kan skabe vækst og danske arbejdspladser. Den 19. november er der både kommunalvalg og regionsvalg. Jeg stiller op til regionsvalget i Region Hovedstaden. Når jeg stiller op til regionsvalg, er det fordi, det er et meget vigtigt valg for både dit og mit helbred. Den service, vi tilbydes i sundhedssektoren, afgøres af de folkevalgte politikere i regionsrådet. Og selvom vi i Danmark har verdens største offentlige sektor, og vi har verdens højeste skattetryk, så får vi bestemt ikke verdens bedste service. Hvis du stemmer på mig, så vil jeg arbejde for, at der er maks 1 måneds ventetid, der ikke er nogen patienter på gangene, og at du tilbydes det hospital, som kan give dig den hurtigste og den bedste service. Og det er lige meget, om hospitalet ligger i en anden region, eller om det er et privat hospital. Sundhedsydelser bør købes der, hvor de er bedst og billigst. Stem for Maj-Britt Kattrup, Liberal Alliance, ved regionsvalget den 19. november.